Der findes specielle regler for elektriske installationer i badeværelser. Men inden vi går i gang med at rulle de specielle regler ud, skal vi jo lige finde ud af, at der det hele taget taler om badeværelse. Et badeværelse, det er kendetegnet ved, at der enten er badekar eller en bruser. Så det første, jeg skal undersøge, det er der egentlig tale om badeværelse? Og hvis der kun er et toilet og en håndvask, ja, så er der altså ikke tale om et badeværelse. Derfor behøver jeg ikke at bruge de specielle regler for badeværelser. Der kan jeg bare bruge de ganske almindelige regler for almindelige rum. Når vi står i et badeværelse, så er det første, vi skal gøre, det er at få fastlagt, hvilke områder er der. Fordi områdeklassificeringen er jo vigtig for, hvad for noget materiel skal jeg vælge, hvor tæt skal materialet være, og hvordan er det, hvor jeg placerer det. Vi har i det her aktuelle tilfælde, hvor vi har en brugskabine uden bassin, der har vi to områder i spil, område 0 og område 1, og principielt også det tredje område, ingenting uklassificeret område. Der er altså to klassificerede områder. Hvis vi starter nede fra gulvet af, så fra 0 til 10 cm over gulvet, der har vi område 0, der hvor vandet kan samle sig. Og ovenover område 0 har vi område 1, som altså strækker sig fra gulvet op til 2,25 m over gulvet. I det område har vi område 1, og ovenover område 1 har vi uklassificeret område, område ingenting. I det vandrette plan, der starter vi inde ved det faste tapsted, altså der, hvor vi begynder at tage vandet ud til vores bruseslanger. Der, hvor vi har den faste overgang imellem fast installation og vores bruseslange. Og 120 cm ud fra det faste tapsteds placering, der har vi område 1. Og uden for område 1, altså længere end 120 cm fra det faste tapsted, har vi område ingenting, et uklassificeret område. Hvis vi har haft et bassin her i vores brugskabine, ja, så havde der været en situation, hvor vi har fået område 2 genindført. For det er nemlig sådan, at hvis vi har et bassin inde i en brugskabine, så nede i bassinet, der hvor vandet det vil kunne opsamles, der har vi område 0. Og ovenover bassinet har vi område 1 ind til 2,25 m over gulvet. Hvis vi skal ud i det vandrette plan, jamen så har vi jo altså vores kant på bassinet, og det er det sted, hvor område 1 slutter, og 60 cm ude fra kanten har vi så område 2. Og vi legede, at bassinet det havde en kant, der sluttede her ved den her kant også. Jeg så altså 60 cm ud i område 2. Så forskellen er egentlig, hvis vi har et bassin, så har vi et område 2, som starter 60 cm fra kanten. Har vi ingen bassin, ja, så har vi ingen område 2. Jeg står her i en badeværelse, hvor jeg har en brugsinitie, og i den brugsinitie, der er der faktisk to faste tapsteder. Dels så er der et fast tapsted hernede, hvor jeg har min blandingsbatteri, hvor jeg tilslutter min bruseslange, og herovre har jeg så et fast monteret brusehoved. Altså to faste tapsteder. Og det, der sker, når man har en brugsinitie den her, hvor der ingen bassin er nede ved gulvet, det er, at jeg har område 1, som starter ved det faste tapsted og går 120 cm ud. Det har jeg jo to steder. Dels hernede ved blandingsbatteriet, hvor jeg går 120 cm ud, og dels heroppe ved det faste brusehoved, hvor jeg går 120 cm ud. Jeg skal så egentlig, hvis man forestiller sig, at jeg tager det område 1, jeg har heroppe fra, og flytter ned oven i område 1, jeg har hernede. Foreningsmængden af de to områder giver så det aktuelle område 1 for hele brugsinitien. Lægger man altså ned oven i hinanden, og får nu defineret, hvad er mit område 1, således så jeg kan finde ud af, hvordan skal jeg placere mit elektriske materiel inde i forhold til den her brugsinitien. Vi står nu inde i brugskabinen, og jeg skal have fastlagt udstrækningen af område 1 i forhold til det faste tapsted. Og vi har jo det faste tapsted her, her hvor vandet det kommer ud ind fra væggen af og kører ud i vores blandingsbatteri. Hvis vi ser lidt tilbage på de gamle bestemmelser, så er udgangspunktet bruserhovedets normal placering. Og som vi kan se, så kan det jo placeres mange forskellige steder af bruserhovedet. Nu er man altså gået over til, i stedet for at køre efter det faste tapsteds placering, for det har jo kun én placering. Og jeg tager jo så min snor, og binder den på herinde ved det faste tapsted, der hvor vandet det nu kommer ud. Jeg har nu fået min snor monteret på det faste tapsted, fået den målet af, så den har en længde på 120 cm ud fra det faste tapsted. Og jeg har nu grænsen for område 1, altså 120 cm fra det faste tapsted. Og jeg kan jo nu slå min snor over her, og så kan jeg se, at snoren den rammer faktisk kanten af væggen her, og går lige op på den anden side.
Så over 1 fortsætter altså op på den anden side af væggen. I det her tilfælde, hvor jeg har min 120 cm lange snor på den fast på det faste tapsted, ja, der kan vi jo se, at vi, når vi kører 120 cm ud og slår rundt om væggen, ja, så har vi et problem. Så har vi en stikkontakt, der er placeret inde i område 1. Og det må vi jo ikke have. Stikkontakter, de må ikke være i områderne 0, 1 og 2. Så her har vi altså et lille problem. Jeg kunne jo vælge at flytte det faste tapsted. Det anser jeg som ikke for at være realistisk. Men jeg kunne også flytte stikkontakten. Og det finder jeg mere realistisk. Sådan. Så er den flyttet. Og vi kan se, nu kom den uden for område 1. Så jeg har altså ikke længere nogen problemer med min stikkontaktsplacering.